Kære venner, i dag i Den Løse Kanon skal vi naturligvis tale om den nye finanslov. Den er flot, den er skinnende, men er der også enighed om, hvad den indeholder? Det er ikke helt så skinnende klart. Det kigger vi på i dag. Så skal vi også kigge på Annie Fønsbys kalender. Nu ved jeg godt, I tænker, åh, er det nu lydigt og fint? Det kan vi diskutere, vi har ikke set billederne. Men det, Karen og jeg vil gå ned i dag, det er salgstal og beregninger. Hvad kan man tjene på sådan en kalender med bryster? Og en masse andet, som står på min blog her, men det er gået op for os, at de her update-videoer, de går hen og bliver lidt kedelige. Det er bare mig, der står og snakker. Der sker ikke rigtig noget, og det er ikke det, YouTube er til for. YouTube, det er noget med videoer med spændende tricks og fart og action. Så det vil vi prøve i dag også. Enjoy! Det er vist rigeligt nu.